Velkommen til Frivilligcenter Lolland. Jeg hedder Gunnar Hansen, og jeg er formand for bestyrelsen i Frivilligcentret. Vi er en forening, som repræsenterer mere end 100 frivillige foreninger i Lolland Kommune, som har et socialt sigte. Det handler både om nødhjælpsorganisationer, patientorganisationer, børn og unge, hjælpere, selvhjælpsgrupper og ikke mindst pensionistforeninger. Alle disse typer virksomhed er afspejlet i den måde, bestyrelsen er sammensat på. Samtidig har vi også repræsentanter fra verden udenfor, nemlig nogle tilforordnede. For øjeblikket repræsenterer de Folkeoplysningsudvalget, fagbevægelsen og handelsstanden. Jeg hedder Thomas, og jeg er centerleder på Frivilligcenter Lolland. Vi hjælper de frivillige sociale foreninger med alt mellem himmel og jord. Vi har rådgivning af nyopstartede foreninger, af frivillige, folk der har lyst til at være frivillige, og folk der har brug for nogle af de frivillige tiltag. Vi hjælper med alt fra at lave brochurer til at printe brochurer og prøve at synliggøre nogle af de nye initiativer, som opstår i kommunen. Vi rådgiver foreninger i alt, de kan komme ud for i dagligdagen, inklusive fundraising, ændring af vedtægter, rekruttering af frivillige og planlægning af arrangementer. Vi hjælper med at få lokaler til deres aktiviteter, og vi hjælper dem med at kontakte relevante samarbejdspartnere i kommunen, blandt andre foreninger og i erhvervslivet efter behov. Som frivilligcenter arbejder vi tæt sammen med Lolland Kommune. Herunder planlægger vi flere arrangementer årligt, og vi hjælper foreningerne med at ansøge penge i deres paragraf 18-pulje. Privatperson, som frivillig, som forening, så er I altid velkommen til at kontakte Frivilligcentret, og vi hjælper dig med lige præcis det, du har brug for.